Hej og velkommen til den her video. I dag laver vi en video, der omhandler, hvad man kan lave i efterårsferien. Så det første, jeg vil gøre, er nu at lige... Nu har jeg fået tøj på, så nu skal jeg ud og hjælpe mine forældre med at slå græs. Og det var så den første ting. Du kan lave noget i haven. Slå græs. Gør et eller andet for dine forældre. Det vil de blive glade for, tror jeg. Og så, ja... Så gør det også en god ting. Så jeg tænker bare lige, at jeg gør det, og så opdaterer jeg efter det. Ja, så en af de næste ting, man kan, det er at spille fodbold eller en form for sin sport, det man laver. Og så hernede, nu er jeg på Carsten Moskov med Andreas i baggrunden. Og så har vi set, der er en regnbue hernede af, på grund af, at der lige er regnet hernede i vejret. Jeg ved ikke lige, hvad Andreas laver, men han er lidt virkelig i dag. Og så skal han hente den brød, han skød væk før. Drenge og piger. Den her kalder jeg... OB'eren. Og det var Danmark, og det var Danmark. Alle, alle, alle. Det her kalder jeg smack that ass. Åh, det var Yes, så er vi kommet ind til København, og det er så min næste ting. Man kan enten tage en tur et eller andet sted, og der er mig, Andreas og Walther, vi i dag har taget til København. Så lige nu er vi på strået, som I kan se i baggrunden på mig, og så tænker jeg, at vi bare går rundt herinde i København og tager nogle fede shots. Så jeg tænker bare, at I følger med her. Så vi Så er vi oppe i nærheden af tommet her i rundetårn, som vi lige er kommet ind i. Og nu skal vi så lige op og se udsigten. Derefter går vi så ned af igen.
Ja, så står vi lige ude foran Hotel Phoenix, som er lige bag mig. Det er et lækkert hotel, og jeg ved ikke lige, hvorfor jeg siger det, men det er det bare. Looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side. Lately I've been thinking, baby, we could get away. Ja, så sidder vi lige på Mac'en her lige nu inde i København, i nærheden af Kongens Nytorv. Og vi sidder lige og får noget, jeg sidder og får noget aftensmad. Og så tror jeg lige nu, vi går ud og laver de sidste aftenskud i den her, til den her video. Så håber jeg på, at jeg kan lave nogle rigtig fede skud, så ja, det skal nok blive spændende. Kæmpe like, hvis I godt kunne lide, og så husk at subscribe til min kanal. Og så vil jeg bare sige, at vi ses.